Goddag. Vi har så fået en challenge med wasabi, og vi tænkte, prøv at høre, en lille skefuld wasabi gør ikke en skid. Så vi tager den på hardcore level. Vi tager lige en lille sniffer op igennem næsen. Så værsgo, drengen. Det er fint. Ja, det er fint. Jo, det er jo. Så lægger vi den her ned igen. Jeg kan se, at hun ikke ser sådan der fast på tallerkenen. Smager det? Så meget der. Yes. Jamen så. Yes. Jamen, skål, damen. Du skal lige have det sidste. Er du dum? Der mangler lige lidt. Kom så lige. Lad mig se tallerkenen. Skal vi lige have lidt til munden også? Skal du have lidt til munden? Gør lige sådan her. Igen. Den sidste sniffer. Lige. Altså, i det mindste blev dernede. Jamen, vil du sige farvel? Vi ses.